God aften og velkommen til vores kursusdag nummer 11. Og i dag, der skal vi faktisk have monteret de 4 sider, altså for- og bagside med gavlene. Og jeg har forsøgt at lave en lille, en lille åbning her, sådan at man kan se, hvordan jeg har gjort det. Selve lukkekanten, den er skåret 7 cm i bredden, og egentlig så plejer vi jo at bruge omkring 5 eller 6 cm i bredden, alt afhængig af hvor meget, altså hvor bred en vi vil have lukkekanten til at være synlig. Og jeg har skåret den 7 cm, fordi, nu prøver jeg lige at vende den rundt her, det her er faktisk temmelig tykt. Og selvom jeg kun har et sømrum på 0,5 centimeter, så er der faktisk temmelig meget stof herinde. Det er både stof, men det er også lynlås, som gemmer sig. Og man kan sige, heroppe foroven, der er der jo ikke ret meget stof, men det er der sørme hernede. Så hernede er den meget kraftig. Nu åbner jeg den lige her. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har lagt min gavl sammen med min ene forside. Det vil sige, at jeg har del 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det vil sige, at A-delene de går ud i en køre her. Og det samme gør B-delen. Eller også så er det omvendt. Men i hvert fald, så har jeg jo sagt, at 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 er på her, og så fortsætter den om, så det her 6, 7, 8 fortsætter om i 9, 10, 11. Jeg lægger dem sammen, sådan at jeg har den udvendige side udad på begge to, så det er altså de indvendige lommer, der ligger sammen. Og så syr jeg oven i den allerede syede søm, og først så har jeg syet en ganske almindelig stikning, og så har jeg faktisk zigzagget den en gang til. Og det er for at gøre den så flad som muligt. Jeg ved godt, at der så kommer noget mere sytråd ind, men den gør faktisk noget ved selve tykkelsen, synes jeg. Den bliver mere flad i det. Så har jeg jo taget den her lukkekant, som måler 7 cm. Så har jeg foldet den og lagt den op til kanten her og syet endnu en gang. Det vil sige, at jeg faktisk har syet de 2 sider sammen først, og så lægger jeg lukkekanten på bagefter. Og det er for, at jeg kan styre det. Og dermed ikke sagt, at I skal gøre det samme, men jeg synes bare, at det er nemmere for mig at styre det, når det er, at jeg kun har 2 dele, jeg skal sy sammen på en gang eller samtidig. Så jeg lægger den her og syr på, og den er foldet. Og når jeg så kommer om her på den anden side, så er det jo meningen, at jeg skal vippe den rundt. Og hvis nu, at jeg bare vipper ned, så bliver den temmelig bred. Så det jeg egentlig gør, det er, at jeg lige lægger et lille læg på den. Altså lige laver et lille buk og folder ned, så den lige dækker sømmen. På den måde her, så bliver lukkekanten ikke bredere, end den skal. Og grunden til, at jeg så har lavet den 7 cm, det er fordi, at nogle steder, for eksempel der, hvor der er noget lynlås, der kommer det til at fylde noget mere. Så der er det ikke sikkert, at det er ret meget, den skal bukkes om. Og det kan man så ikke se, når det er, at man så får den syet. Så jeg bukker det om, der er nødvendigt. Så hernede i den her ende, der er det nødvendigt at bukke okay om. Så henover, hvor der er lynlås, så er det måske knap så meget. Men heroppe, hvor der er, at vi ikke har lommer, jamen så er jeg faktisk ude i, at jeg bukker pænt meget om, for at jeg får den samme afstand. Så der, jeg prøver lige at vise jer, der hvor jeg har min sammensyning, eller min syn fast her med lukkekanten, der kan man faktisk ikke se, at lukkekanten varierer i bredden, fordi jeg bare bukker det ind, det ind, som der er nødvendigt.
Jeg lægger lukkekanten oven på forside og bagside. Det vil sige, at jeg syr den på her. Nu vender jeg den lige om, så I kan se det. Jeg lægger den på her på forsiden og syr, sådan at jeg har min fastsyning i hånden på gavlen. Og det har jeg af den grund, fordi at for det første vil jeg gerne have, at min forside er pæn. For det andet, når vi engang skal til at lave vores bund, så skal vi have bukket noget om her, men det kommer vi til. Fordi at lukkekanten den går rundt her, og så er det herinde, vi har vores syning i hånden. Så derfor så har jeg altid, der hvor jeg syr sammen i hånden, den har jeg altid om på gavlen. Så altså læg jeres lukkekant på forsiden. Det vil sige, at herover der har jeg også haft den til at lægge her, og så vender jeg den rundt og syr fast i hånden herom. Så læg den her, vend rundt og fold, buk det, der er nødvendigt. Og jeg syr den på, ligesom at vi applikerer små usynlige sting. Det kan godt være lidt bøvlet at sy hen over lynlåsen, men så gør jeg egentlig det, at jeg laver et lille, kan man kalde det, et lille sting, der går ind i lukkekanten. Så jeg syr ikke i selve lynlåsen. Jeg syr på begge sider af lynlåsen, så hvis der skulle have været et sting lige midt i, jamen så lader jeg egentlig bare nålen køre hen i selve stoffet på lukkekanten, sådan at den bare kommer hen og kan sys fast i det sorte på lynlåsen. Så det er den måde, at jeg kommer forbi de her lynlåse på. Men de er jo syet på maskinen. Det er mere det, det er heromme. Det er mere der, hvor vi skal sy det på i hånden, at vi kommer til at skal lave sådan et lille snydesting, at vi hopper hen over lynlåsen. Det er ikke så nemt at stikke op i det her plastik. Så det er vores lektie til i dag. Og så kan I jo godt se, at den begynder jo at blive lidt mere façon som en taske nu. Og den ser sådan her ud indvendigt med alle vores lommer. Og selvom lommerne er små, så kan man altså sagtens få hånden ned og få proppet nogle ting ned. Så det, selvom at de ikke er så brede, så er det altså anvendeligt nok, synes jeg. Men nu må vi se, hvad vi kommer til at bruge dem til i sidste ende. Så kan det jo være, at det bliver til en lille sytaske, i stedet for at det er et indkøbsnet. Og Annette skriver, at den bliver kanon lækker og vildt begejstret for den. Det er dejligt at høre. Der er også mange timers arbejde i den, men det er jo det, der gør den fin i sidste ende. Det er, at man kan se, at der er gjort noget ud af den. Og der er jo ikke nogen, der kan se, hvor lang tid vi har været om den bagefter. Der ser man jo kun det færdige resultat. Så egentlig så er jeg meget godt tilfreds med resultatet og også stivheden. Så I kan se, at selvom vi kun har puttet volumenflæs ind i, så er den faktisk ret stiv og også kraftig eller tyk i siderne her. Så det var godt, at det var bare volumenflis. Det var lidt for vores lukkekanter i dag. Og sørg for, at jeres sider de er lige høje, når det er, at I får dem syet sammen. Måske I skal hen og enten skære lidt til, eller måske have den reguleret lidt, sådan at den bliver fordelt ud over lidt. Hvis der bare lige er 0,5 centimeters forskel, så kan det jo godt være, at man skal hen og dele den lidt ud, sådan at det kan nå over. Men jeg har i hvert fald forsøgt at få dem lige høje mine, og det gør jo så også, at lukkekanten, den passer faktisk rigtig fint. Lukkekantens stof var skåret, eller er skåret 30 cm,
Og det passer altså med, at jeg lige, som I kan se her, så er der lige en lille smule, der skal klippes til i begge ender, men ikke meget. Så det satser jeg på, at I også får samme resultat. Hvis nu, at I kommer til at mangle en lille smule, så gør det knap så meget, fordi at vi jo får en lukkekant både for oven og for neden, så den bliver jo gemt alligevel. Så hvis det er, at det er måske bare lige 1 millimeter eller 2, det kommer til at hænge i her, så får vi den dækket med lukkekanten. Og lukkekanten i top og bund er jo også skåret de der 7 cm, så der kan vi sagtens gøre den lidt bredere, hvis det er, at I kommer til at få lidt for lidt lukkekant her. Men min har som sagt passet lige på en prik. Der er ikke meget, der skal klippes til, så det håber jeg, at I kommer lige så nemt omkring ved. Men det var lidt for vores undervisning i dag, og vi ses igen på mandag til næste kursusdag, og ja, så ses vi igen lige om lidt til noget spørgetime. Kan I have det godt? Hej så længe.